siden, men ja, det gør jeg. Din fede hacker. Du, okay, du bliver nødt til at specificere det lidt. Hvornår har du hacket? Og i hvilke klaner har du hacket? Så det 2 måneder siden, hvad jeg tror. Nej, 2-3 måneder siden. Og jeg kan ikke grine det sidst. Har du nogle kommentarer til dit hacks, og hvad for nogle hacks du brugte? Ingen kommentar. Jeg har hørt så meget om topspilleren Lucky, men han hacker. Alle sammen. Han er Danmarks største hacker. Han har hack på hele hans computer. Han hacker. Ej, okay, det var sjovt, men han har hacket. Så pas på, han rammer jeg kun i hovedet. Det er jeg heller ingen kommentar til. Nej, ved du, han rammer alle i hovedet. Han ved, at jeg kan kigge igennem alle murene. Prøv at kigge. Hvis du kigger på hans computer, så er der bare sat krydser og streger. Der er ekstra kryds i midten, så nede hvor crosshair det altid er. Så han kan ramme alle mennesker i hovedet. Det er jo crazy. Jeg har ingen kommentar igen. Det eneste jeg kan sige. Vi ses online. Det eneste jeg kan sige. Vi ses jo ikke lagen, fordi du turde jo ikke komme til Slap Live, Lucky. Det er ikke. Lol. Jeg ønsker egentlig bare så. Jeg har faktisk fået at vide, at i min øresnegl, at der var nogen, der var sat Sargaming var til Slap Live. Hvad sker der for det? Sargaming er jo ikke engang råb. Det ved jeg ikke. Det har jeg ingen kommentar. Lucky, du har været til Slap Live, uden du har fortalt mig det. Dit svin, jeg har halalslagtet dig. Som jeg siger, min blodtryk er langt oppe endnu. Så jeg er nødt til at have en bajer for at kunne komme lidt ned og ja, så er det 2 sekunder. Så det var bedre. Så fortsætter vi. Hvad har du at sige til mig? Men jeg har at sige til dig, at du har lovet over for mig. Du har sagt, at du ikke tog til Slap Live, og så gjorde du det alligevel. Hvad laver du, mand? Ja, altså, jeg fik jo 100 kroner af en af Slap Live for at komme med. 100 kroner for hver, der kommer til Slap Live. Ja, altså det siger ekstra. Og Så det vil sige, at du fik omkring 500.000 for at komme til Slap Live. ja, og det er så. Så er du jo en rig mand. Det er sådan en privat sponsor. Okay, er det også din private sponsor, der har sponsoreret dit kartoffelhack? Det har jeg heller ingen kommentar til. Hvad har du en kommentar til, dreng? Du har ingen kommentar til, du hacker. Du har ingen kommentar til, du hackede i Sargaming. Indrøm det. Altså, jeg har sagt, jeg synes jeg har sagt nok. Jeg har hacket en gang, men ja, ingen kommentar. Ingen kommentar. Han tager lige en sidste kommentar, inden vi lukker interviewet, søde skat. Hvad for noget hack brugte du, og hvor downloadede du det henne? Jeg brugte kartoffelhack, version 3.0, og jeg downloadede det på kartoffelhack.com. Prøv at høre ham. Han sponsorerer direkte, eller han laver reklame for hack på Open TV, eller Record, eller noget som helst. Han er jo fuldstændig bims oven i låget. Ingen kommentar. Ingen kommentar, nej. Du har ingen kommentar. Jeg tror, vi lukker interviewet nu. Ham der, han skal ind på den stue, hvor de smider nøglen væk. Det er helt galt. Fuldstændig vildt. Jeg tror, vi lukker. Hej hej.